Nikolaj Dorf, cheftræner for IF Skjold Sæby. Hvordan bliver jeres opstart i år? Jamen opstarten i år, den bliver selvfølgelig på mange måder som de tidligere år, men i og med at vi kommer op og spille Danmarksserie her, så må vi jo erkende, at vi kunne se, at vi skal et skridt op fysisk i forhold til det, vi har været de tidligere år. Derfor vil vi også lægge nogle ekstra træningspas ind. Vi kommer også til at skrue en hel del på intensiteten og træningsmængden i opstarten. Med blandt andet en enorm hård marchmål med, jeg tror der er 9 fridage der til spilleren. Men alt det her for, at vi kommer til at stå helt knivskarpt til sæsonstarten, for vi vil rigtig gerne spille Danmarksserien igen efter sommerferien. Det lyder hårdt. Er der noget specielt, vi har fokus på? Altså udover det fysiske, så har vi selvfølgelig også fokus på spillestilen. Hvis vi skal spille Danmarksserien efter sommerferien, så skal vi være fuldstændig afklaret i vores tilgang til spillet på banen. Der må ikke være noget, der er tilfældigt, og derfor må man sige, at vi kommer til at skrue rigtig meget på alle parametre. Nu er vi jo så heldige, at vi har fået gjort en hel del ved trænersetup'et, og det gør, at sådan nogle små ting som det individuelle, sådan noget som vores standardsituationer og sådan nogle ting, at der vil vi nok komme til at se Sæby-hold, der i hvert fald vil forsøge at lægge rigtig meget på i de faser der. Og så som sagt den her afklarethed i vores spil, sådan at det bliver helt tydeligt, hvad det er, vi vil og ikke vil. Yes. Hvor og hvornår foregår træningen for Danmarksserien og Serie 2? Jamen, vi er jo egentlig startet op. Vi startede op den 3. januar med at løbe herude på banerne. Vi har også været ude at løbe lidt i byen. Og nu er vi så kommet i gang ude på kunstgræsbanerne i Hjallerup, hvor vi træner mandag og onsdag kl. 19.00. Og jeg vil selvfølgelig gerne opfordre alle til at komme med der. Vi startede egentlig i mandags derude. Så mandag og onsdag primært derude på kunstgræsbanen fra 19 til 21.00. Og så har vi spænding om torsdag i februar måned. Og så krydder vi det med en lille træningslejr der den første weekend i marts. Så det glæder vi os rigtig meget til. Tak for det.